Ville jeg ønske, at jeg havde trænet noget mere, inden jeg fik brystkræft, så ja. For man får altid at vide, at hård fysisk træning er utrolig vigtig for at forebygge kræft, og især faktisk brystkræft. Jamen, der skete det, at jeg havde noget smerter og ondt i det ene bryst, og fik gået til lægen med det. Lægen sagde, at det var ikke noget alvorligt, så det skød jeg ligesom hen. Da jeg så kom til undersøgelserne, så undersøgte de lige begge bryster, når nu jeg var der. Og det var rigtigt nok, at det var ikke noget i det bryst, jeg selv havde tænkt, der var noget galt med. Men så fandt de den her kræftknude i det andet bryst. Det var jo rigtig hurtigt, lige pludselig, og fra at forvente ikke at fejle noget som helst, til lige pludselig at være kræftpatient og skulle forholde sig til sygehuset og operationsplaner. Altså, jeg er jo heldigvis kræftfri i dag, og har faktisk været det siden operationen, så alt behandling har været forebyggende. Men det tager jo rigtig hårdt på kroppen. Både kemo og også stråler nedbryder kroppens gode celler også. For at ramme kræftcellerne, så rammer de også nogle af de gode celler. Og det betyder selvfølgelig, at jeg har en krop, der kæmper for at bygge sig selv op, og jeg kæmper, kan man sige, for at genvinde min oprindelige styrke. Så jeg gør meget ud af at træne og gå ture og prøve at bygge kroppen op igen. De sidste 6 år har jeg ikke fået trænet så meget, og ikke så meget, som jeg gerne ville. Det kan jeg da selvfølgelig godt blive ærgerlig over i dag og tænker, kunne det have været med til at hindre, at jeg fik den her kræfttype. Fordi man får jo hele tiden at vide, at fysisk aktivitet er rigtig godt. Det forebygger kræft, og det forebygger især brystkræft. Så hvis jeg ser tilbage, ville jeg da selvfølgelig ønske, at jeg ikke var stoppet med at træne, men var blevet ved. Det er jo vigtigt for mig at få genopbygget kroppen efter det her kræftforløb, som har været rigtig hårdt og har tæret på meget. Men derudover så håber jeg også at kunne opbygge noget mere buffer, så der er noget at trække på til fremtiden. Altså det her med at have noget styrke og noget power, det giver jo en følelse af, at man har noget at stå imod med. Altså sådan en yes-følelse i livet, at man kan klare de ting, der måtte komme. Selvfølgelig ligger det altid i baghovedet, at der er en vis procentdel, der får tilbagefald. Og det er selvfølgelig noget, jeg bekymrer mig om. Men jeg synes ikke, det er noget, der styrer mit liv eller fylder min hverdag. For udover den fysiske træning, så laver jeg jo også en del mental træning og mediterer og gør andre ting, som ligesom gør det nemmere at styre tankerne. En af grundene til, at jeg har sagt ja til at være med i den her film, er jo faktisk for at opfordre alle andre kvinder til at få tjekket brysterne. Fordi var jeg en, der selv tjekkede mine bryster, inden det her det kom? Nej, det var jeg ikke. Men det gør jeg nu, og det vil jeg opfordre alle andre til at gøre også. Værsgo. Tak. Det er en hilsen fra min mor. Kære Maria, blot denne lille hilsen for at udtrykke min store beundring over den måde, du har klaret dit sygdomsforløb på. Din positive tilgang til hele behandlingen har været prisværdig. Selvom bivirkningerne ved kemo var virkelig slemme og sendte dig ind og ud af hospitalet mange gange, skulle der ikke pylres og ynkes. Selv da dit lange, lyse hår faldt af i store totter, tog du det pænt. Du har været så sej i hele forløbet. Trods enorm træthed har du formået at finde energi til gåture i skoven og ved vandet, og har været en fantastisk mor for din lille datter. Du har altid elsket naturen. Jeg tror også, du vil bruge meget tid her til at genopbygge din krop. Du er allerede godt på vej. Stor kærlig knus fra din stolte mor. Jeg vil også gerne være med her. Jeg ved også godt, hvor meget det betyder for dig. Jeg husker dengang, at din mor var med på vores træningshold. Ja. Ja. Der havde hun samme frisyr som mig. Det havde hun. Ja. Det var lidt vildt at tænke på. Ja. Det er mange år siden. Ja. Ja. Så det er vigtigt
og sørge for, at andre har kræfterne til at klare det, hvis det skulle ramme. Tak, fordi du ville komme og fortælle. Selvfølgelig. Altid.